Yes. Aflevering. The Cockaway. Are you ready? Kom lige bag. Lige bag. Ja. Jeg er klar med godbider. Jeg holder min kæft. Dygtig. Sådan. Super. Altså, det var ikke rigtig kokkeaflevering. Du er nødt til at prøve igen. Kom. Kom, beat it. Beat it. Den er jo alt for dygtig. Altså sådan cirka. Hvor er pinden hen? Hvor er pinden hen? Hvor er den hen?